Det, som jeg gerne vil vise opstilling på her, det er vores Ventura Dove lufttelt. Så det første, man gør, jamen, den kommer sådan her, når den er i posen. Så ruller vi sådan set bare lige teltet ud her, for vi skal selvfølgelig have fat i her, hvor vulsten er. Og den har vi her. Så vi trækker lige teltet ud her. Sådan her. Og så lægger vi den lige ud her. Så vi retter teltet lidt ud, så gør det lidt lettere, når vi skal trække det i skinnen lige om lidt. Og så tager vi ellers den ene side her. Og det man lige skal være opmærksom på, den her Ventura Dove her, der er to vulster på. Der er en tyk og en tynd, og en tykke vulst her. Det er når vi skal montere den på en campingvogn, som vi gør her. Og den tynde vulst her, jamen, det er hvis vi skal have den monteret på en autocamper. Så vi bruger altså den tykke vulst her, når vi kører den på her. Og så kører vi den sådan set bare stille og roligt i skinnen her. Ja, fint. Så har vi ellers teltet i på. Så lyner vi lige teltet sammen her. Sådan her. Og der sidder ventiler i begge sider, så man skal lige huske, vi lukker den lige over i den ene side her, fordi så pumper vi over i den anden side. Sådan der. Sådan. Så har vi pumpen her, der følger med. Og her skal man lige være opmærksom på, når man pumper. Jamen der er et sted, hvor man putter luft ind i teltet, og på den anden side herude, der kan man pumpe luften ud af teltet igen. Så vi skal selvfølgelig have luft i her til at starte med. Så vi sætter simpelthen den på her. Sådan der. Og så begynder vi ellers lige så stille og roligt at give pumpe noget luft i teltet. Og her skal man lige rette teltet lidt undervejs, så vi er sikre på, at tubesne ikke ligger og bøjer, fordi så kan luften jo selvfølgelig ikke komme rundt i luftsystemet. Se her, nu er der sådan stille og roligt ved at komme luft i teltet her. Så vi pumper lige en lille bitte smule mere. Sådan der. Og så er det vigtigt her, man lige mærker, man skal altså være lige så hård som et cykeldæk. Så man får lige lidt mere her. Sådan der. Hvis I lige kommer med en tur her, så kan I lige prøve at se herinde i teltet. Det der er vigtigt, det er, som sagt, at nu har vi pumpet op, ikke? Og så har vi rejst det hele. Tjekker lige, at tubesne ligger sådan nogenlunde godt ud i siden her i kanterne. I fronten her, den også ligger fint. Er hævet fint her i midten, og tuben herover også ligger også fint herover mod siden herover. Og benene står også fint. Og igen, så mærker vi lige her, jeg kan godt tage en lille bitte smule luft mere. Så vi pumper lige en lille smule mere. Sådan der. Så tror jeg vi er der. Så piller vi den fra. Får vi lukket ventilerne her. Der er dobbelt på ventilen her. Den lille her, det er den vi monterer her, når vi har pumpet i. Den store her, det er når vi skal have luften ud, så løsner vi den. Så vi lukker her.
så vi er sikre på, at luften bliver, hvor den skal. Sådan der. Det som der er med luft, det ved det her dobbeltlufttelt, det er, at den er fleksibel på siderne her. Og det er den. Af den grund, den passer på campingvognen, som vi har her, men den passer også på autocamper. Så derfor skal vi lige have den justeret her i siden her. Og jeg skal lige have noget at stå på. Og der måler vi lige her ned til jorden her, ligesom på Isabella-teltene og de andre og normale Ventura-teltene. Jamen så skal vi have cirka 12,5 cm til jorden her. Og ved du hvad? Det er faktisk ikke helt tosset, som den er her som standard. Men det der er, der findes et snorsystem heroppe. Og den har vi låst her, men der er et snorsystem her. Hvis det nu har været en højere campingvogn eller en autocamper, vi skulle montere på, jamen så skulle vi have åbnet det her, så vi fik lidt større afstand til jorden, og så passede det på den måde. Men det kan I se mere om i en anden video. Indtil videre, så kan vi sige her, jamen der står det faktisk fint nu. Tæl det her. Og så skal vi have monteret dem her lige om lidt. Det er puderne til, at vi kan slutte tæt ind i vognen. Så skal vi lige have fat i lidt plukker her. Sådan her. Og her starter vi altid i de bagerste hjørner, starter vi med at plukke dem. Så vi starter herinde. Og der er i baghjørnet sådan en reguleringsdrop her. Og her når det er telt som lufttelt her, sådan en universaltelt, jamen så skal vi sådan set bare have den tilsluttet så tæt ind til campingvognen som muligt. Så vi plukker simpelthen den her sådan skrot ind her under campingvognen. Passer vi lige på campingvognen, når vi slår plukken i her. Sådan der. Og så tager vi fronten her. Vi sikrer os lige, at lynlåsen er lukket rigtigt. Sådan. Så tjekker vi lige begge sider, at lynlåsen er kørt helt i bund. Sådan der. Og sådan der. Og så tager vi ellers fronten herude. Og der skal vi have sådan en rimelig lige gavl herhenad, så vi trækker den en lille bitte smule fremad, uden at rykke alt for meget i den, for så rykker vi den jo bare væk fra campingvognen. Så står den sådan set fint her og lidt ud af, så vi får en fin lige front her også. Sådan her. Og så tager vi den anden side herovre på en agtig samme måde. Igen, reguleringsstroppen herinde bagved. Sådan. Lige gavl ned her. Og så plukker vi den lige lidt ind under campingvognen her. Sådan her. Sådan. Og igen tjekker vi lige lynlåsene, at vi lige har dem lukket rigtigt. Plukker den forinden. Den her, der er her, den skal lige ind under benet her. Sådan. Så den står rigtigt. Trækker vi den, så vi får en stram front. Og vi også får en sådan rimelig stram på gavlen her. Slår plukken i her. Sådan der. Og så kan man sige, jamen så har vi sådan set grundopstilling af teltet nu. Så plejer jeg lige at plukke fronten herude. Som det næste. Så prøver vi at se, at vi har sådan en nogenlunde lige på fronten her. Her er det vigtigt, at vi krydser ved lynlåsen. Så vi skåner lynlåsen. Og igen skal vi have lynlåsen sammen rigtigt. Og vi gør lige det samme herovre. Kører de overskydende lynlås her på siden. Sådan der. Plukker den der. Og igen sørger for, at vi har sådan en rimelig lige front her. Det næste vi skal, det er, at vi skal have gjort det tæt ind til campingvognen. Og der er der sådan nogle skumgummipuder med her. Så der skal vi lige en tur ind i teltet her.
Der skal jeg lige have noget at stå på, hvis jeg... Og der sidder en velcro på de her puder her. Lige så vel, som der sidder en velcro her på teltet. Så er det sådan set bare hjørnet her. Og der er igen lidt ekstra stof heroppe. I forhold til, at hvis vi nu skulle have udvidet teltet, og det skulle være højere, jamen så havde man sagt, at man skulle gøre det. Så nu gør vi lige det i første omgang, at vi tager puden her. Og som sagt, så er der en velcro herinde. Jeg skal lige vende den rigtigt. Jeg sidder herinde. Så der skal vi lige have målet her. Så nogenlunde, hvor skal vi starte henne? Det er lettest lige at starte hernede fra bunden af. Sætter man simpelthen ind på sådan her. Og så kører vi sådan set lige så stille og roligt heropad. Og så tager vi den her låg over på velcroen herovre på den anden side. Den her gemmer vi lige ind bagved. Sådan her. Så har vi jo en fin afslutning her på den her. Vi har plukket den derude. Så tager vi den her og spænder den godt ind til vognen. Så kan I godt se, så får vi faktisk en rigtig fin afslutning her ned langs siden af vognen her. Så igen, godt ind under her. Og med understykket her, jamen der kan man gøre flere forskellige ting. Nogle tager plukken og slår den ned igennem understykket. Andre ligger understykket lige så fint omkring her, så man lige kan på en god måde, og så har vi jo græskanten, der kommer ned her, og så får man lukket det rimelig tæt, og så kan man jo give understykket her en lille pløk her. Så det her, det er så, man laver hjørnerne på teltet her, så kan man gøre det nøjagtigt det samme over i den modsatte side. Til sidst, så er der et udhæng på teltet her. Og der skal vi bruge en ganske almindelig fixon, og vi skal bruge en stang som den her. Og her foran, jamen, der er faktisk lige gjort plads til sådan en fixon her. Sådan der. Oh. Sådan der. Og lukker den ind imod. Skal den have fat i den der. Sådan der. Og skal vi gøre sammen med den der. Og så har vi, skal vi selvfølgelig lige give den en badun her, og så har vi ellers en fin en her. Og så er der en pude mere med, vi lige skal have monteret. Sådan en her. Den kan vi lige pumpe op herude. Skal I se, hvad den er til lige om 2 sekunder. Så den godt hård. Tager pumpen af og lukker her. Så er det faktisk en støttestang her ind til teltet her. Kommer med herind og kigger. Så sidder der en velcro her på toppen, og der sidder en velcro heroppe, så er det sådan set bare at sætte den på her. Så skubber vi lige stille og roligt ind, sådan her. Så får vi spændt hele teltet op her, så den sætter man på her bagefter. Og det hjælper selvfølgelig også på den vi har herude, som så støtter ind imod stangen, som ligger derinde, sådan der. Og så skal vi lige have en balun på, så har vi en balun vi sætter på her, lige rundt om pikken. Sådan her, og så får vi jo fint udspænding på udhængen der. Og så tager vi den ellers bare lige ned til jorden her. Får den lige sådan justeret, så vi har den rigtige længde. Og en pløk i her. Og så har vi en fin udspænding på det lille, hvad det hedder, den lille udhæng der er her på teltet her. Og så kan man sige, jamen så let er det faktisk at sætte en Ventura Dove op.